Og de lokale gule stiller til dagens kamp med følgende hold. Nummer 1, det er målmænd, og det er Jonas Kølbæk. Så er det Frederik Danielsen, Rasmus Darko Henriksen, Mads Madsen, det er Rasmus Kingo, det er Jonas Lund, Kasper Laursen, Dennis Rabia, Rafael Alonso, det er Tom Tilsen Christensen, og det er Dybdal. Så har vi kun tilbage at ønske en rigtig god fornøjelse og en rigtig god kamp. Tusind tak, fordi I er mødt op. Det er lidt regnbåde fredag aften, og der kommer flere, bare roligt. Onsdag aften, undskyld. Hey! Hello! Two guys here!
De første 45 minutter er overstået. Det blev en pausestilling med 0-1. Efter kampen er der gratis smørbrød til alle tilskuere og spillere. Og Jens Ole Biel har sat løjerne i gang til anden halvleg. God fornøjelse og kom så gule. Nej! Hvad sker der? Det er baglum. Det er billigt. Udskiftet udgår Rasmus Dybdal og Dennis Rabjerg. I deres sted der kommer Hip Hip Abid Hussein og Jens Largo Henriksen. En hånd til de to, der giver ud. En hånd til de to, der kommer ind. Kom så gule, vi har mere end en halv time. Jeg
Den fordel er, det er billigt til at måle os. Så er der balance i regnskabet. Aflum udlæg til 1. Målet scoret af Aspen nummer 8, og det er Frederik Dantel sin hånd til Frederik, en hånd til holdet. Hvis de får det, så har 20 ikke. Der spilles anden påskedag i HTS, så kom ned og bak de gule op, der er point på tavlen, og vi kigger fremad. Husk, der er et stykke småbrød til dem, der har lyst, i kafeteriet. Signe Møller vil gerne give et stykke småbrød, så dem, der har lyst, så er det småbrød i kafeteriet. Tak for opbakningen.